Hvis man er en af dem, der har været heldig at få fat i en Nintendo Classic Mini, altså den lille konsol med de mange gamle 8-bit-spil på, har man sikkert spillet mange af dem i juleferien og efter, for de er fantastiske. Men det sjove ved den var, at det var en meget lille udgave af den oprindelige Nintendo Box. Nu er der så kommet en meget stor udgave af en game cartridge til 8-bit-spil. Og det er selvfølgelig ikke en game cartridge, men det er en bog. En bog, der hedder Playing with Power, det gamle slogan fra Nintendos oprindelige boks. Og det skulle altså være en oversigt over alle de klassiske spil med masser af tips og masser af walkthroughs. Og når man bladrer i den, er den også fantastisk at se på, men man finder ud af, at det i virkeligheden slet ikke er en ny bog, men bare er genoptrykte artikler fra det gamle blad Nintendo Power, som udkom i 80'erne og 90'erne. Så det er med andre ord et meget nostalgisk gensyn, hvis man var der dengang. Der er også et interview med Miyamoto. Ikke et nyt interview, men et interview lavet i 1990, dengang han var i gang med Super Mario 3. Der er nogle fantastiske walkthroughs, som kan bruges. Der er også nogle fejl. Der mangler for eksempel et kort til Zelda, selvom der står, det er her. Og der er spil med, som nogen måske har glemt, så det er sjovt at se det igen. Det er altså ikke den endegyldige bog om de klassiske spil, men det er en ret sjov bog at have ved siden af sin Nintendo Classic Mini. Now you're playing with power.